Jamen, velkommen til Undead Metal, som er et spil, jeg har lavet i samarbejde med min gruppe, som er bestående af Saga, Olivia og Axel. Mit navn er Anders, og i dag er det mig, der gerne vil tage jer igennem en lille gennemgang af, hvad vores spil har at byde på. Både visionen for, hvad vi har tænkt med det, og hvilke elementer vi har gjort brug af for at få det til at se ud, som det gør nu. I kan se genrerne og de tags, vi har puttet på, sådan at hvis en forbruger gerne vil se, hvad det er, de går ind til, så kan de se det her. Det er en genre af platformer, en sidescroller, beat 'em up, det er slaget i 2D selvfølgelig. Jeg kunne måske godt tænke mig i fremtiden, hvis man implementerede et mere avanceret kombosystem, at det også kunne gå under genren hack and slash, men det er jo igen noget, man kan altid bygge på senere. Og grundet tid og en deadline, som er på fredag. Jeg optager den her video den 10. Så 2 dage inden deadline, jamen så er det her sådan en beta-version. Vi kunne godt have gjort det finere og bedre, men vi er egentlig fint tilfredse med, hvad vi har fundet nu, eller hvad vi har vist jer nu her. Jeg kommer til at starte spillet. Der er musik i spillet, men det er så højt, at det overdøver totalt mig. Så jeg lader lige have 10 sekunder her inde på menuen, så I kan ligesom føle, hvilket tema det er, vi har tænkt med hele spillet. Så let's go. Yes. Og det er lidt det tema, den her hårde rock ideologi, vi har tænkt, der gerne skulle være standout i vores spil og gøre det til det her lidt mere unikke produkt. Undead Metal hedder det. Options har du her, hvor du kan skrue op og ned på lyden. Det har vi ikke implementeret endnu, men det er det, vi gerne vil have. En quit og en start. Så lad os bare starte. Du har ham her, Rock Guy, som er en sort, mørkt håret mand, som skal bekæmpe sig igennem den her zombie post-apocalyptic world, hvor han skal fende off, eller hvor han skal komme ud af den her verden i bedst mulig behold. I kan se, at vi har brugt UI Toolkit herop til både health, score, vi har en combo multiplier, og vi har en kill counter. Vi har animationer til hans idle, hans walk, hans hop, og det I så her, det var et checkpoint. Vores checkpoints i det her spil, eller vores sceneskift, bliver vores checkpoints, fordi at det er sådan, vi tænkte, det ville være bedst i første omgang. I kan se det her platformer, hvor vi får ham til at platforme rundt på de her metalstænger, sådan at han kan komme igennem det her barske miljø, og komme hen til hans endemål, som er en helikopter, der gerne skal tage ham med ud væk herfra. Vi har brugt Particle System, Knockback, et melee attack. Vi kunne også måske godt have tænkt os at få flere attacks ind. Der kan I sige, der døde jeg. Det var ikke skide godt. Men så starter vi jo bare, retry vi jo bare, og så starter vi for checkpointet igen. Lad os se, om jeg kan komme igennem det nu her. Det satte mig lige lidt tilbage i forhold til, om jeg kunne nå det at gøre det færdigt. Men lad os se, om jeg ikke bare kan parkour mig og hurtigt og lidt elegant igennem de her enemies, som jeg har vundet over en gang. Det kunne jeg godt. Så hopper vi op på de her bygninger. Han er en alt mulig mand, ham her. Han kan hoppe frem og tilbage på bygninger, og det er så skide godt. Men ja, hvor jeg kom fra, jeg kom fra Particle System. Det har vi gjort for at give det lidt ekstra flair, så det ikke bliver alt for stale, hvor der bare er et hurtigt rødt markør, som viser, at enemien har taget skade. Vi kunne godt tænke os, at der kom lidt mere barskhed ind i det, og derfor har vi valgt den her røde farve til at illustrere blodet, som bliver splattet ud af de her zombier, for det er et lidt splatterspil. Selvfølgelig med måde, ikke? Men det er i hvert fald det, vi har tænkt med det, at det skulle være lidt federe, så man ikke bare så på et rødt flash. Endnu et checkpoint, som udgør vores... endnu et sceneskift, som udgør vores checkpoint, skulle jeg til at sige. I kan se blod på murene, og... blod på murene, for også at give det lidt ekstra atmosfære til den her barske verden, han er simpelthen formået sig at komme og rode sig ind i. Jeg skal se, om jeg ikke kan komme op på den her bygning. Kan jeg godt. Lækkert. Ja, er der mere? Jo, selvfølgelig. Vores art department har været skide gode til at bruge det her program, der hedder Blender. Det er egentlig, hvor du kan smide hele dit område ind i dit environment, og så kan du egentlig pixelere det gennem det. Så det er det, vi har brugt til at lave baggrunden, ham her og zombierne. Ja, nu fik jeg ikke slået så mange ihjel, som jeg godt kunne have gjort, men jeg havde en score her på 6400, og den er jo så sat op af mine kills og min multiplier, og så er det kommet ud til at være 6400.
Vi har en retry, hvis du bruger den, så kommer du til at spawne ved de sidste sceneskift, som er vores checkpoint. Du har en credit, så du kan se de musik og sange, vi har brugt ind igennem spillet. En quit, som får det til at fise ud af spillet. Det var ikke så godt sagt, men det er, hvad det er. Og en continue, som får dig til at starte forfra, nu hvor du har klaret det. Men ja, jeg tror ikke, der er mere, jeg vil gå igennem. Jeg håber, I nød den her gennemgang. Dog trods den lave score, men det er Undead Metal i en beta-version. Tak fordi I har set med.